En far havde 2 sønner og ejede en betydningsfuld virksomhed. En dag bad den yngste søn om sin del af arven, og faren gjorde, som der blev bedt. Den yngste søn tog sin del af arven og drog til lufthavnen og bestilte en flybillet til Sunny Beach. Han festede i flere måneder uden at se sig tilbage, og lidt efter lidt slap pengene op, så han måtte søge et job som oprydder. Han var så sulten og havde intet sted at bo, så han besluttede sig at tage hjem til sin far og bede om et helt almindeligt arbejde i virksomheden. Hans far så ham fra vinduet og løb ham med møde og omfavnede ham. Faren holdt derefter en stor fest med alt, hvad der hørte til, for at fejre, at hans yngste søn var vendt hjem. Den ældste søn ville dog ikke møde op til festen, så faren gik ud og spurgte, hvad der var galt. Den ældste søn var blevet jaloux over, at faren valgte at holde en fest for hans bror, når det eneste, han havde udrettet, var at opbruge sin del af arven, mens han havde arbejdet hver dag. Faren svarede sønnen: "Hvad der er mit, er dit. Min søn var død, og nu er han levende. Han var forsvundet, og nu er han fundet."